Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Squads, fordi der er kommet sådan nogle nye skattekort, som vi prøver at finde lidt af. Men det er sådan nogle, de er legendary, og de andre sagde, at de har spillet lidt solo, og der fandt de dem rigtig tit. Men vi fandt dem ikke ret ofte i Squads, og når vi så endelig gjorde, så pegede de tit ud af zonen, så vi fandt ikke rigtig nogen af de der skatte. Jeg tror, vi fandt en enkelt, eller to, eller sådan noget. Så vi er ikke så meget succes med det, men det var da sjovt at spille alligevel. Det kommer I det bare lige til at få nogle fine clips af nu her. Lige efter, at jeg lige har været, ikke derinde, herinde. Og sige, at I kan bruge min kode herinde i shoppen. Så kan I købe et eller andet fin skin, eller backbling, eller hvad I nu har lyst til. Det eneste, I skal gøre, det er at trykke hernede Support the Creator, og skrive kønne, og trykke accept, og så støtter I mig. Nå, men altså, vi skal tage fail. Jeg tager 4 lige pt, men det bliver nok endda for. Men jeg har også kun spillet et par games, tror jeg, 8 games. Kan man egentlig kunne de der kister, der er begravet, ikke? Ja. Ved skattekortet. Er de nogen bestemte steder på mappet? Jeg har ingen idé. Jeg har faktisk lige spillet det i dag. Jeg har ikke fundet nogen. Der var en, der gravede en op der. Jeg gravede en op her omkring et eller andet sted. Noget fedt. Jeg tror, det er random. Ja, okay. Hvor du får lov til at gøre det der. Blev lige restet af de to jyder. Mhm. Fuck, hvor sind jeg mig altså. Kom og prøv at redde jer bagfra, så. Fuck, skal der en 160 skader den ene. Jeg har dødt mig, han dør ikke. Gør vi lige sådan her. Hvor fanden er det her? Næh. Hvad er det her gang i? Det er sådan her, jeg skal gøre. Ja. Laver du en eller anden tricky satan, halløj? Ja. Okay, lav det hop her. Oh. En kniv og en gaffel? Hvorfor har du en kniv og en gaffel? Lav det hop her. Okay, hop over her. Det er dig først, Bimse. Hvor skal jeg hoppe fra den her? Fra den her kant over til den anden. Ej, ikke. Må ikke sætte en ramp her. Den anden ende. Det kan jo ikke lade sig gøre, eller? Jo. Bare gør det. Er det ikke bare det der, hvor man bliver kicked? Så skal man ikke gøre det her, hva'? Og det er jo sjovt. Okay, jeg kan godt komme over. Okay, Bimse, vi gør det. Du først, jeg gør det lige bagefter. Vi gør det på samme tid. En første side. Det kan vi jo, så stod vi ind i hinanden på midten. Det tænkte jeg også på. Nej, det kan vi jo ikke. Jeg hopper den her vej. Jeg stræber mod øst, du stræber mod vest. Okay, tæl os ned, kønne. 3, 2, 1, nu. Fuck. Op. Ui, noget dodge den. Ingen gang til. 3, 2, 1, nu! Fuck! Det fik ikke hoppet! Wiii! Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at folk ved det. Vi skal have Isco med. Hvor er Isco? Han er ude på. Nej. Nu er jeg på. Nu vil vi spille CS. Altså. Hvis det var, vi kunne få dig til at grave på kister lige der, det havde du også hørt om. Jeg sender en snap til Isco. Altså, det havde nok gået i den til sidst, fordi jeg bare tænkte, okay, hvad ser jeg lige ved det? Og så lukker man derud. Ja. Nemt. Ah. Altså, det er faktisk det nemmeste, jeg ikke nogensinde har gjort. Hvis vi nakker alle sammen ud over én på et hold, for eksempel. Så lige gør. Det gør han nok også. Det skal nok lykkes på et tidspunkt. Okay, jeg skal lade mig ham her. Fuck. Han tager slow selv, men wow. Okay, kom med at spille default her. Nej. Kæmpe KS. Jeg fik et treasure map. Øj. Nice. Ah, der. Jeg har også fundet et treasure map. Hvad helvede, så er jeg den eneste, der ikke er med klubben her. Mhm. Så måske der er to. Ja, høj. Der er to. Nej, jeg tror, den er samme, der bliver med bygården der. Ja, det er også. Han er ramt 70 eller sådan noget, skal han. Han går ned. Nå, der. Han er laseret. Jeg skal ud og finde skatter. Ja. Jeg har også et squattekort. Det er ude af zonen. Nej! Ja, det er simpelthen uheldigt, mate.
Det er... Jeg skal kæmpe komme igen. Ja. Det er de begge to ud af solen? Ja. Jeg tror, de fører samme sted hen. God tur. Hvor langt skal du ud af solen, synes du? Holy shit, solen er på vej. Ja. Yeah. Det er min skat, det her! Du er så død, du er. Nej, jeg kom til spinsen! Åh, chok chok på. Hvordan vidste jeg, at jeg ville få en chok? Han er nok. Nice. Hvor er der egentlig herude? Åh, shit, han sniper mig. Fuck. Jeg kunne ikke fyre. Dang alive. Hvad fanden over det, var det der? Hvad fik du i din piratkiste? Chok chok! Lund. Ja, den har jeg den. Den er kraftig med vundet, den her. Er der ikke noget, der skal gøre, når den var sådan ikke før? Det er han ikke igen. Der er en, der bygger over dig, dog. Er der ikke noget, der skal gøre den? Ba-da-da-dam! Ba-da-dam! Jeg fandt ikke en eneste skat i det her. Hvad helvede er for noget? Det er også hvor fandt I dem egentlig henne? Kan vi gå derhen igen? Jo, det kan vi godt. Eat. Nede ved Fertel. Den fatale fil. Der kom skattekort, som fører til skatte. Jo, nok. Og der er meget gode ting i de skatte der, I sgu. Det er kratligt med det. Fire legendary våben. Alle render bare rundt med alt for gode våben, eller? Ja, det er ulempe. Ja, hvis man ved, hvor de er. Ja. Ja, true. Men det lærer folk nok forholdsvis hurtigt. Ja. Ja. Men spawner de så forskellige steder, eller hvad? Tror det er det samme? Hvis det er det samme sted hver eneste gang, så kan man bare lande der. Men det er det, vi begår til den, jeg tog lige før. Hvor er det, han siger, der er noget? Så hvad, man skal have pirksen frem, ikke? Og så bare hakke der, hvor den er. Jo, var det ikke lige her? Jo. Lige, jo, der er jo, ja. Du. Ha! Kæft, han tændte ud lige benet, mate! Hvorfor dør man? Ja, det er ikke noget. Det er for en fed bug. Hey, Mats! Hey, flere, Mats! Ej! Hvad skal du blive spot der? What? Det er en okay, bug. Jeg synes, du spillede den godt. Ja. under mig et eller andet sted, ja. Boogie bomber. Ja, der er boogie bomber. Han er nok. Er en mere? En mere sammen. Ved. Han er det. Hvilken var zonen? Fail er inde i zonen. Ui. Opportunities. Den der var jeg ude. Det er inde i zonen, fuck. Hvorfor viser den ikke? Jeg har da fundet et skattekort. Det har jeg da. Hvad er den nemmeste måde at dræbe sig selv på? Lige. Lad være med at dræbe sig selv. Jamen Bimse han nakkede lige den på, hvor min kis var. Jeg har lige løbet 5 minutter efter den. Der er en sløb herovre til en. Jamen det er lige gønne at dræbe mig selv nu. Nej. Kom her. Du har så meget at leve for. Lige der. Han ramte 100. Er det to silent skar? Du nakker bare på dem, jeg har. Han står... Jeg har også. Der var to listen, der var i pommen til den, ja. Den giver god mads til gengæld. Både to skars og to pumps. Ja, det er også der var du, i den. Hvad sagde jeg skud? Det har jeg ikke rigtigt. Jeg har 100. Hvor mange har du? Det er mit hoved, det her. Jeg fik det af ham der. Okay. Er der nogle folk der omkring? Eller der er den vindue der, hvor der er en død helt op. Hans loot flyver på ud over. En er faldet ned. Ved du, mod en anden dem der? Der er en inden den boks her, jeg tror skrive på. En ramt 30 eller 60 skjold ned under. Og så er der nogen, der er begivet for afstanding også. En nok. Øj, der er sten der. Der er en oppe, han gik ned. Nok. Lidt nødt. Nu ligger han ned i vandet. Også en, der er nok det der. En her skal du få skjold ham der i kvinde. Okay. Død. Nice. Han står nede, men han vil ikke stå der ikke. Lad ikke nej. Oh shit, de spidsede hans bød. Nej, det var en spidsede. Nå. No. Nej. Ja. Han ramte 100.
Jamen 30. Ui, han har jo godt loader. Oh, for fanden om det skal lige for mig. 2 gange 3, Bimsen, sådan. Ja, jeet! Sokkerskin lige under mig stadig. Sokkerskin. Ham med det sorte ninja-skin, det er også laser. Der er sådan en red knife. Au, oh, der er en på os. Nej. Red knife. Han er helt og skørt i sig. Ja, det er så godt, du rammer, for jeg rammer. Der er en eller anden bimse. Der er 2 eller anden bimse. En nok dig, bimse. Nice. Oh my god, Isko. Hvorfor drak du ikke chokken? Det gjorde jeg sgu også. Nå. Det gjorde. Men... det var fordi, så ville jeg have brugt den. Han løber en over den sløb, jeg havde. Han er nok overmodet. Du... der er en mere, der lander på. Tiske mand. Åh, det var ondt gjort, det der. Han er jeg ramte ikke. Det er bare nok den ene først, eller lige mig. Det er ikke? Ja, det er bare... som en, der er bange. Nej, nej, jeg er på ham her, men fik ikke. Han er ramt 20, gjort. Ja, jeg har også ramt nogle 2 gange. Jeg er efter ham. Nej, jeg har RPG! For helvede, der er en vader med en aggressiv pump. Åh. Oh. Oh shit. Oh shit, han pumpede mig over. Han har ikke set mig. Der er kun en. Han har ikke set mig. Han har set mig. Der er I sgu selv. Er der stadig skjold? Det var så meget den her. Ah, nej, nej. Jeg har ramt ham sådan 3-4 gange med den der. Bare ikke lade ham first nu, Nas. Han er ikke first, han firster Isko. Han firster mig. Han er fuld løb igen. Fuck. Han sidder fast. Bare dræb ham. Vi skal ikke tabe. Ah. Vi skal tabe, hvis vi skal tabe. Sådan er det jo. Oh shit. Oh, du dør. Saki. Vi har tabt. Saki, skyd ham nu bare! Saki, skyd ham! Der er ikke noget, vi kan gøre. Han får liv nu, fordi at vi dør i stormen, gør han ikke? Ja, det er jo. Åh, oh, det er ikke. Ja, det er selvfølgelig unlucky. Det er selvfølgelig der, hvor du lige vælger at skyde ham. Åh, oh, mens jeg kan ikke break it, pickaxe promise. Og det er ærgerligt, at vi har 3 chok på holdet, men du har ingen. Her er du på. Du kan simpelthen bare alle sammen dø. Ej. Okay, fint. Vi tager ham lige lidt. Det er en god idé. Lidt bl***. Når man læser. Det var en skjold af det der. Lige en mand. Altså, nu sidder der Ida jo. Jamen, det er det. Men du skal ikke tølle ud af zonen. Jo, jo, jeg skal ned i hovedet på ham lige om lidt. Jamen, det er ham, altså. Lad os gøre det igen. Bare... ej, helvede! Skal det ikke rifte det her? Tag ham lige lidt. Så kan han minis igen. Tag ham lige lidt. Jamen, han er der low, er han ikke det? Nej. Nej. Oh. Jeg, jeg tror stadig, han er shield. Ja. Ah, han drikker nu. Fint, tag ham lige lidt mere. Ej, en mere. Og det er en mere, så... en mere, det vi skal også give ham en chance. Oh my god. Jeg tror altså ikke, han er så borbi. Jo, det var okay, det var åbenbart. Commitment pays off. Nogle gange. Det skulle vi simpelthen 3 mand dø på. Mm-hmm. Oh, det er jo ikke min skyld, at I ikke kan finde noget pickaxe. Det er jo ikke min skyld, at han, tager en rocket launcher frem og skyder direkte ned i jorden. Vælger at løbe væk og reload og skyder direkte ned i jorden igen og dræbe sig selv. Altså, var det en kazoo, eller hvad fanden var det? Nå, no, okay. Jeg er sgu ikke nogen, der tager vedkendelse. Nope. Kunne I høre det der? Ja, det der jeg var legit sådan, jeg tror jeg var 20 meter væk. Ja, det lød som en kazoo. Det var en mini-ovn, som blev trukket ind af bordet. Det er sgu det samme. Hvad? Bagfra! Fed. Jeg må lige ramme ham med en digge. Jeg har brug for krigsudkæft. For helvede, der er andre, der har brug for det liv der og din hat. Nå ja. Oh. Go, go, go! Hvad vej skal du? Jeg skal den her vej. Kødda, vi har. Wait, er det samme kort, vi har? Det er fedt. Hvor, kan I ikke se den mark over det? Nå, det kan man ikke. Det kan man ikke. Nej. Ja, det er her. Kring. Ja, det er lidt. Nej, det er det. Det er her. Jeg tror faktisk, at den er lige der. Det tror jeg ikke. Hold lige kæft. Skal altså skæmme noget af det til samme sted, altså.
Det finder vi ud af. Der er nu, at vi skal løbe så meget den samme vej, hvis det ikke er samme sted. Er din også lige hernede? Nej, altså mine, din er ikke. Lol, kom igen, mate. Kom i... Jamen, så må vi jo dele lootet, så må de andre tage det der efter. Jeg synes også, jeg delede med dig før. Ja, nu har jeg et kort. Ja, okay, fair nok. Det er faktisk lige så meget min, det her, som det er din. Vi tager et slag hver. Må jeg prøve at grave en op? Jeg har ikke prøvet det endnu. Han kommer og tager vores loot. Ej, jeg tager ikke det samme. Det er ikke det samme. Nope, om det ikke er den samme. Oi. Så, det er min. Og så er der lige en, shotgun til Fato. Nu så jeg ikke engang, hvad den så ude. Det er sådan her. 90 igen, men der var ikke nogen shotgun til mig. Og ja, jeg er også nok. Satan. Jeg kommer i sko, nej! En laser, der. Oh, han bridger bare ud ham der. En lige på mig. Lidt ned. Ja, der ud ham, der bridger ud. Case. To gange 44 med en guldpump. Hvordan? Så der er en isko. Altså, ikke for noget, men hvorfor virker min mus ikke nu igen? Der er boys på jer. Ja. Min mus reagerer simpelthen ikke, så jeg kan simpelthen ikke bevæge. Angreb. Sådan, så hører jeg sig ved. Hvad er det? Okay, det var så ude i zonen, eller det? Det er selvfølgelig uheldig i Bimse. Han bliver skudt på nogle andre. Fart! Nej, jeg var så også Bimse. Er det virken bag os, der er Bimse? Bare hoppe løb. What? Hvad? Hvordan døde fanden du? What? Hvad døde vi til? En granat, der sprang igennem væggen. Igennem væggen, ja, ikke? Jo, der var der bygget rundt om jer. Fedt. Og den næste væg. Det skete før, at du er alene tilbage. Sidst. Den her gang, der har du så ikke lavet andre stikken, for du vil pickaxe, kan man sige. Men Der vil jeg jo mene, det er fuldkommen samme situation som sidst.